Machine gun Kane up in this motherfucker, man. Det er bare definitionen af Fist of the North Star lige nu, Mac. Det lyder nice. Jeg er lige i gang med at kigge på det der HV monitor, ikke? Men jeg skulle se, jeg havde helt glemt at kigge på min CPU. Hvor varm den blev. Er den okay? Ja, 22. Nice. Og så kigger jeg på mit grafikkort. Den ligger sådan på 60, men så kan jeg se de der fans, der kører. Så detekter den det ikke ordentligt, for de kørte da jeg gik. Det er også det, jeg tænker. Anyways, hvem var det, der havde sat kølepasta på din gamle CPU? Bobo. Holy fuck, Bobo. Vil du vide, hvordan han gjorde? Hvordan? Sat en klump ind i midten, og så trykker den der ned, og så drejer den sådan en lille smule rundt. Det var virkelig svært at pille det af. Jeg fik ikke engang det hele af. Men bad luck Brian, ham der jeg fik delene til. Hans gamle blazer virkede ikke til dit motherboard. Hmm. Whoops. Men virkede motherboardet eller hvad? Pas, vi kan jo ikke tænde det, når der ikke var blæser på. Nå, CPU er køler eller hvad? Ja, CPU blæser. Nå. Du, der er de der blå ting, der stak ud af dit motherboard der, ikke? Ja. Ja, de var alt for tæt på der, hvor CPU'en sad, så... Køleren kunne ikke rigtig være der. Eller blæseren. Det var sin stock blæser. Det er de jo ikke gode. 500 kroner kan man få en af... Ja, den gemte jeg det altså ikke. Den smed ud, da jeg fik den anden. Jeg har heller ikke gemt min. De er ikke værd at gemme. Det var også herreskæv.